Nej. Nej. Nu kan du spille hurtigt, så bliver det nødt til at komme med. Santi, gør vi det. Prøv at se. Du siger kvalitet deroppe i den kamera. Hvad var det, ikke? Is het trein? Rolig trein. Rolig trein. Kan du se det der? Når Hakkansson han gør det, ikke? Han er stærk, Juliber. Bang! Så tager han bare ned. Mhm. Det er ikke så godt gøre. Juliber, ikke skældæk. Lige om lidt, så klipper I til. Så holder han fat i hans strube, men han bider ikke. Han går måske sådan der. Bang! Mm. Og så er ikke noget andet. Det er bare en nap. Han gjorde det 7 gange i dag eller sådan noget. Om en måned, så ser det bare hap. Så begynder det at blive prisorienteret. Det har godt været helt vildt frisk i dag. Jeg ved, han er. Normalt, du kan ikke advare den mod, det er nu, han begynder at byde i sit touchback. Fordi han vil ikke have det, du ved ikke? Det er normalt, at han dominerer, du ved. Stop. Det er bare den måde, de dominerer hinanden på. Gister Moffbonus. Det er helt færdig, mand. Altså, mit tjek, han burde være meget mere flexible. Jamen, det er som, han er syg. Tungen hænger ud af hans mund. Er du der? Den her højjagt, det kan dække alle. Og så røg han er blevet på. Afsted med dig! Afsted, Frank! Afsted, Frank! Åh.